Hej alle sammen. Velkommen tilbage til endnu en video. I dag skal jeg vise det her. Det er Star Wars set. Jeg ved ikke rigtig navnet på den. Hang on a second. Prøv lige at få navnet på den. Er det en Mandaloriansk speeder? Jamen det kan man så også godt se på de der soldater her. Ligesom jeg kan stære kameraet lidt bedre. Okay, lad os starte med minifigurerne. Først så har vi Darth Maul med robotben på. Faktisk okay, så er jeg nok. Jeg ved ikke rigtig om de ligner Gellert Grievous' ben. Jeg laver en link. Nødnummer, hvis I gerne vil have, at jeg skal lave en med den, for den har jeg nemlig også. Så har han de her horn her, de kan godt tage sig af. Jeg kan så ikke tage med, men det gør alligevel. Så har han sort og et rødt lyser. Som man så også får at se, hvis man ser det efter, han slår ihjel. Ja. Så har vi en Mandaloriansk soldater. Mega fed faktisk. En lille Boba Fett og Jango Fett rustning. De er for de sådan af, men godt. Han har den her blaster. Sådan en sådan grå sort og de store rødder. Men sådan får sådan en hud. Han har sådan en rigtig mandaloriansk hoved. Det som gælder ham her, de har bare ikke de samme hoveder. Hun har sådan lidt mere tavst i det. Men det er forfølgelig. Så kommer vi til speederen. Den er faktisk mega fed. Og sådan en stor grøn her. Lad os se fra den ende af. Det er sådan bygget op i form af en bil. Ja. Og så er den sådan en lover her på sådan en motor. Så er der en pistol. En stor pistol her. Hvad er den blevet styret manuelt eller direkte af en soldat? Så kan det bare tage pladsen her, hvis man vil. Den rød top herude. Kan du simpelthen tage op her? Ej. Pokker da. Ja. Og så ikke... Læg. Det her, det bliver bare svært, så her. Må jeg sige... Jeg har et par af videoer, men det er sådan lidt tid, siden jeg lavede en video. Jeg kan lyse, hvad der. Så glående igen, så er sådan... Hide from the enemies. Ja. Og så kommer vi til midten her. Ja, og så er det sådan, jeg kan... En god side at finde fra, fordi... Jeg må virkelig undskylde, men jeg har ikke rigtig noget kamera på min iPad. Den har sådan sæde rundt omkring. Der er mor, han kan sidde herinde. Jeg ved. Der er mor, kan sådan sidde der. Man kan også sætte en soldat der. Så bare sætte lige hvor langt. Han går ind. Så får jeg ikke meningen. Så er det, at de skal sidde ham bagved. Og de sådan ligesom... Hold deres pistoler der. Åh, oh, wow, virkelig godt. Så det er sådan rigtig sejt.
og der er plads til dem alle tre. Så kan den sådan fylde lidt op og ned med det her. Åbne den her sådan ting over på siderne. Og den så skal sådan musikler af. Så er de så sådan huller der, de sidder inde i. Men så kan der mere at sige. Og for det er det, jeg havde til jer i dag. Subscribe. Og jeg ved godt, det er sådan lidt sent at lægge en video ud, men nu lige bedre med mig. Så ja, det var det. Hej.